På Hjemly har vi valgt at gå en helt ny vej med vores boglige 10. klasse. Det har vi gjort, fordi vi gerne vil give dig lyst til at lære. Og vi tror på, at du lærer mest, hvis du arbejder med noget, du brænder for. Så i modsætning til den traditionelle 10. klasse, som kan virke som en forlængelse af 9. klasse, så har vi valgt at tilrettelægge vores undervisning, så den passer ud fra din interesse, med de temaer og de fag, som du har brug for at forbedre dig i, og som du er nysgerrig på at blive klogere på. Hos os får du derfor mulighed for, foruden din linjeidræt, at sammensætte din fagpakke helt selv. Der vil være fag, som du kender på forhånd, men der vil også være nye fag, som du ikke har mødt før. På den måde har vi mulighed for at prioritere fordybelse frem for bredde og dykke ned i emner og temaer, som du selv har valgt og som passer på dine mål. Vi er karakterfrie i forløbene, og vi arbejder med formativ feedback. Vi tror på, at vi på den måde kan vurdere jer for, at I bliver gode, og ikke bare for, at I ser gode ud. Du træner projektledelse og bliver bevidst om din og andres rolle i gruppearbejde. Du bliver i stand til at arbejde fra idé til færdigt produkt, som er nogle vigtige egenskaber, du kan bruge både på Hjemly, men også videre ud i studielivet. Skoleåret det afsluttes med en intern prøve, hvor du får mulighed for at vise, hvad du har lært. Ikke bare, hvad du er blevet undervist i, men hvordan du har været i stand til at omsætte den undervisning, du har modtaget, til læring hos dig. Ønsker du at vide mere om vores nye boglige profil eller Hjemly generelt, så hop ind på vores hjemmeside, hvor du kan læse mere om, hvad Hjemly kan tilbyde lige præcis dig.